Det er godt, det er rigtig godt. Sådan der, ja. Kom så, Andreas. Kom nu. Kom så, stop med det. Ja, sådan der igen. Bliv ved. Ja, kom så, bliv ved, Line. Super godt kæmpet. Rigtig godt, Line. Det er noget af det bedste, jeg har set. Det er en kvinde faktisk overhovedet. Kom så. Kæmpede det der, Line. Det var rigtig godt gået. Kom nu. Kom så, Andreas. Kom så, Andreas. Du presser nu. Det er nu, du skal give dig selv. Kom nu. Kom så, op og hurtigt. Jeg står hurtigt. Kom så. Kæmpe, Line. Kom så. Lyst din ben. Du skal på din ben. Kom nu. Kom nu. Bliv ved, Line. Kom nu, bliv ved. Stå til. Ja, sådan der. Kom nu, bliv ved. Første tekniker. Kom så. Fortsæt. Det er ret godt nu. Kom så. Kom nu. Kom så, kom så. Rigtig god. Rigtig flot. Kom nu. Sådan. Stop. Kom så. Hurtigt op og stå der. Kom så. Kæresdag, kom nu. Kom nu, fortsæt, kom nu. Fortsæt. Stop det der. Stop. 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 Kom nu, Dan. Hen. Kom nu. Kom så, Dan. Kom så. Stop. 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 Kæmp. Kom så, Dan. Nederslag, Dan. Kom nu, det er lidt bedre, ja. Nederslag, kom så, det er godt, Andreas. Kæmpe hvad, Andreas. Kom så. Kom så, nederslag, Dan. Det er det der brawlspejl. Fortsæt, Andreas. Han gætter fra jer. Bare bliv ved. Det er godt gæt, Andreas. Kom så. Kædeslag hele tiden. Stol på det. Stol på det. Kom så. Stol på det. Stol på det. Kom så, fortsæt. Fortsæt. Kom så. Flot det der. Flot det der. Kom så, kæmpe på. Begge. Godt, prøv. Rigtig godt. Der kan du afgøre det, Jakob. Kom nu, du har også en også, du har det hele. Kom så. Kom så, Daniel. Kom så. Fortsæt, fortsæt. Det er godt kommet igen, Jakob. Kom så. Kom så. Fortsæt, kom nu. Kom så. Kom så. Kom så, Daniel. Kom så. Meget, meget flot. Flot det der. Flot det der. Kom så, kæmpe på. Begge. Rigtig godt. Kom så, fortsæt. Social
힘들다. Yes. Så nu har Niklas fundet sig en ny klub. Sejrboksningsdommeren. Du vil holde noget mere af sådan noget conclusion-agtigt, og holde sine tagtinger. Tænker sådan noget. God idé. Det er så noget, vi selvfølgelig kan regulere på. Det er højre over venstre. Det skulle han have omnipotent. Jeg skal ikke tro dig. Der bliver nødt til at rejse. Det er en del af tingene, når der er en, der er det.